Hej John, tak fordi du var med til det her interview. Kan du ikke fortælle lidt om dig selv? Jo, mit navn er John. Jeg kommer fra Transkov, der er biolog. Hej Svend, tak fordi du kunne komme i dag. Kan du fortælle lidt om dig selv? Ja, som sagt, jeg hedder Svend, og jeg arbejder i København i en zoologisk have, hvor jeg er dyrepasser. Er global opvarmning et problem for dyrene? Global opvarmning er helt sikkert et problem for dyrene. Det der problem er, at når kloden bliver varmere, så rører de grænser på sig, dyrelivet nogle gange har levet i mange millioner år, så de rykker sig ind. Det vil sige, at det ikke er sikkert, at dyrelivet kan tilfælde så hurtigt, som den globale opvarmning finder sted. Og det vil sige, at flere dyr bliver udryddet. Og det er mega... Er den globale opvarmning et problem for dyrene? Det korte svar er ja. Global opvarmning er med til at ændre mange forskellige miljøer, hvilket gør det sværere for dyr at overleve i et miljø, de ikke ligger tilpasset Er til. der nogle bestemte klimazoner, hvor dyrene er særligt udsatte på grund af den her klimaårsag? Jamen, vi siger der, hvor det rykker mest, altså nær Arktis, hvor det er koldt og hvor det så bliver varmere. Så det temperatur på det er jo isbjørnen. Det der isbjørnens problem er, at den normalt hvis render rundt på isflager, og den kan jage selv. Hvis isflagerne forsvinder det meste af året, så har den lige pludselig ikke mulighed for at hoppe fra isflag til isflag og jage selv. Så er det selvfølgelig et stort problem. Er der nogle bestemte klimazoner, hvor dyr er specielt udsat på grund af en global Der er opvarmning? klimazoner, som bliver hårdere ramt, eller hvor konsekvenserne af global opvarmning er mere alvorlige. Og så for dyrene, for eksempel Nordpolen. Her lever verdens største landlevende rovdyr, isbjørner, og isbjørn lever hovedsageligt af sæler. Sæler fanger isbjørn på indlandsisen, altså den tykke pakis, som dannes hver vinter. Da sommerne bliver varmere, smelter mere og mere isen, hvilket gør, at isbjørnens jagtmarker bliver mindre og mere spredte. Dette betyder, at isbjørnen har svært ved at finde mad og skal svømme mange kilometer for ikke at sulte Kan ihjel. dyrene tilpasse sig de nye forhold nu, når det bliver varmere? Jeg vil sige, at der findes to slags dyr. Der findes nogen, der er meget specialiserede, som kan leve på en bestemt måde, og så er der nogen, der er gode til at blive lidt all around. For eksempel er der nogen, der er gode til at lidt af hvert, ligesom vaskebjørn og kakerlakker. Det er fordi, de spiser hvad som helst, men de kan leve mange steder. Men så er der en masse andre dyr, specielt regnskoven, som er virkelig specialiserede og lever af ganske få. Det kommer an på, om vi snakker om klimaforandringer og de problemer, de giver, eller om vi snakker om levesteder, for det er jo to vidt forskellige ting. Man kan sige, at hvis vi snakker om levesteder, så er det bare en god idé at bevare nogle naturområder. Det kunne være regnskoven, der findes halvdel af verdens dyrearter, så det er et rigtig godt sted at starte. Men også derhjemme, vi har eng, hede og overdrev osv. Det kommer an på dyret.
Fortsætter som det gør nu, vil isbjørnen for eksempel højst sandsynligt uddø, da dens levested forsvinder. Andre dyr, som lever i lidt mere stabile økosystemer, vil ikke blive så hårdt ramt, og måske med tiden finde ud af at tilpasse sig deres nye habitater. Hvad vil der ske med dyrenes instinkter? Dyrs instinkter kan være et ret abstrakt begreb. Som sådan vil der ikke ske noget med dyrs instinkter. Alle dyr har de samme instinkter, nemlig overlevelse, at få noget at spise, et sted at sove, og en partner at parre sig med, er det vigtigt for dyr. Det vil være den samme uanset ændringerne i deres Det var alt, vi havde i omgivelser. dag. Tak fordi du kom, og hej hej. Hej, tak fordi du kom. Ja.